I aften er det juleaften, der er længe, længe til. Hvad skal jeg dog finde på? Jeg kunne drikke en kop kaffe. Ej, det lyder kedeligt. Jeg kunne tage en lur. Ej. Jeg kunne øve mig i at flette stjerner. Ja, det kunne da godt have brug for. I aften er det juleaften. Der er længe, længe til. Og det er det, jeg også prøver. I aften er det juleaften. Der er længe, længe til. Hvad skal jeg da finde på? Jeg kunne kakke gæver op. Jeg kunne kakke noget flere gæver op. Jeg kunne kakke alle mine gæver op. Jamen, så har du ikke nogen til i aften. Ej, der er masser af gæver. I aften er det juleaften. Der er længe, længe til. Ja, jamen, det kan da godt være, at vi skal bruge dagen på at pakke julegaver op. Yeah! Jeg kan godt høre, at du i hvert fald gerne vil. Fordi det er jo nemlig juleaften i dag. Ja, og vi skal tænde stearinlyset, så det kan lige brænde helt ned. Ja, det skal vi nemlig. Jeg finder lige lighteren hernede. Så kan vi nemlig brænde ned over den 24. Nu er det juleaften i dag. Karina? Ja, hvad er der? Du er godt nok fin i dag. Ja, jeg har taget en rød julekjole på. Man må nemlig gerne være lidt fin juleaften. Nå, det skal du have fortalt mig. Så havde jeg friseret mine fjer. Jamen, vi kan da godt lige gøre dig lidt fin her. Men jeg synes nu altid, du er fin, Ravn. Ja, så. Og det bliver meget gæder. Ja, det var godt. Jamen, hvis vi skal pakke gaver op i dag, så har jeg faktisk en gave til dig. Har du? Nej, jeg tror det godt. Jeg har den lige hernede. Nå, jeg har den op nu. Nej, du må ikke. Vi skal jo lige synge lidt først og sådan noget. Karina, jeg har faktisk også en gave til dig. Har du en gave til mig? Ja, men jeg har kuttet den op i sokken. Har du det? Jamen, skal vi ikke tage den ned også? Og så kan vi lægge det her under juletræet. Nej, vi skal da kakke den op. Ja, om lidt. Vi skal jo først synge lidt og sådan noget. Det skal man, når det er juleaften. Nå. Ja, jeg tager den lige ud af sokken. Så kan vi lægge vores to pakker her under juletræet. Okay. Ja. Det er spændende. Ej, det var en fin pakke. Så lægger vi også lige den under juletræet. Så hænger jeg lige den her tilbage igen. Ej, hvorfor skal vi ikke kakke den op nu? Det er fordi, at vi først skal... Jeg synge nogle sange. Nå. Ja. Lad os se, hvad kan man synge? Jeg kan en. Kan du en? Okay, hvordan lyder den? Kolok, der sidder nissen af sin julegrød. Sin julegrød, så god og sød. Han nikker, han skiser, og han er så glad. Så julegrød, det er hans gæste ned. Men rundt og grister alle de snorotter. Og de skotter, og de skotter. De vil så gerne have lidt julegotter. Og de danser lystigt rundt i ring. Ej, det var da en fin sang, Ravn. Hvor har du lært den hen? Den har jeg lært af tante Ravn. Okay. Er det hende, du skal holde jul sammen med? Ja. Og så den store grå ravn. Nå ja, det var også dem, vi pakkede de der fine gaver ind til. En, hvad var det nu? En banan. En banan, ja. Og hvad var det andet? Det var der klaster. Nå ja, til din klodsede tante Ravn. Ja, det bliver hun rigtig glad for. Ja, det tror jeg da også. Ah, lad os se. Hvad har vi ellers af julesangen, vi lige skal synge? Nå jo, vi har jo... Nu det jul igen, og nu det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for indimellem kommer fasten. Ej, det er da værd vrøvl, Karina. Er det det? Ja, julen, den var der kun til julen. Ja, det må man sige. Jeg tror da også, når vi er færdige med juleaften og med juleferien, så tror jeg da også, at jeg tager det her pynt med igen. Jeg lader det i hvert fald ikke blive ind til påske, eller ind til fasten, til fastelavn. Nej, jeg synes, det er en mærkelig sang. Jamen, den plejer vi at
Den plejer vi at synge. Så løber vi rundt i huset, mens vi synger den. Ja. Ej, den elsker altså mærkelig nogle gange. Hvem skal du holde jul sammen med, Karina? Jeg skal holde jul sammen med min familie. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg tror, det bliver hyggeligt. Ja, det tror jeg også. Jeg kan også rigtig godt lide at holde jul sammen med min familie. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg tror også, de bliver rigtig glade for gaverne. Ja, det tror jeg også. Skal snart åbne de kakker? Ja, vi skal lige. Jeg tror lige, vi skal have en lille sang mere. Nå, og hvad skal det så være? Lad os lige se en gang. Hvem må det skal være? Hvad synger man mere, når man går rundt om juletræet? Så synger man... hvad synger man? Man synger højt fra træets grønne top. Den kan vi synge. Skal vi gøre det? Den synger det så. Okay. Højt fra træets grønne top stråler jule... Nu kan jeg huske den. Stråler juleglansen. Skillenen skilles dit op. Nu begynder dansen. Læg du snuk din hånd i din. Ikke rør ved den rosin. Så skal træet vises. Siden skal det spises. Ja, og vi har faktisk noget på træet, der kan skises. Ja, det har vi. Vi har jo sådan nogle blå julekager her. Ja. Og hvis du ikke havde spist alle pebernødderne, Ravn. Ja. Så har vi også haft pebernødder nede i vores krammerhuse. Ja, men det gør altså ikke noget. Nej, det gør det ikke. Jeg er sikker på, at der også er noget juleslik til os i aften, tror du ikke det? Og det kunne være dejligt. Jeg håber, at der er nogle flere pebernødder. Ja, det håber jeg også for dig. Så du kan få rigtig mange pebernødder. Ja, det vil jeg gerne. Men skal vi ikke snart åbne de kakker? Jo, det må vi hellere. Vil du åbne min først til dig? Ja, det vil jeg gerne. Okay, så kan vi tage den frem. Det er den her. Er du klar til at åbne? Ja. Yeah. Okay, du er godt nok vildt ramt. Hold da op. Du er god til at åbne pakker. Nej, hvad er det? Jamen, det er en nissehue til dig, Ravn. Jeg synes da også, du skulle have en nissehue her til juleaften. Nej, hvor er den fin. Kan du ikke kutte den kort? Jo, det kan jeg da godt. Skal vi se en gang, om vi kan få den på her. Så her. Ej, her. Og så skal vi lige kunne se dine øjne. Nå, hvor er du fin med nissehue på, Ravn. Ej, hvor er den garslagt. Den vil jeg gå ned hele dagen. Ja, det kan jeg da godt forstå. Den er også bare fin. Nu ligner du en rigtig juleravn, der er klar til at holde juleaften. Ja, den er godt nok fin. Jeg synes, elastikken strammer lidt. Ja, det er godt, at vi lige skal prøve at sætte elastikken lidt bedre. Sådan der. Ja, du får sådan noget flot pandehår eller pandefjer med den her. Ja, det er nemlig noget moderne. Ja, det tror jeg også. Så nu er vi begge to nissehår på. Nu er vi rigtig julet. Ja, det er så. Vil du også åbne din kakke? Ja, det vil jeg gerne. Så tager jeg den lige. Okay. Ej, det er jeg godt nok spændt på, hvad det er, Ravn. Ja, det er altså også rigtig skændende. Ja, jeg prøver at se en gang, hvad det kan være. Jeg tror, jeg åbner lidt mere forsigtigt, end du gjorde, Ravn. Ej, det kan høre dig ikke. Ej, okay. Men det gør jeg nu alligevel. Lad os se en gang, hvad det kan være. Det er spændende. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvad det er, at du skulle finde på at give mig. Nej, nu har jeg jo givet dig en masse gode gaver i sokken i hele december måned. Ja, det har du nemlig. Ja. Ej, lad os se, hvad det er. Det er godt nok. Ej, Ravn. Ja. Det er jo min pung. Ja, det er nemlig lige det, det er. Jamen, tak fordi du har givet mig min egen pung. Ja, jeg synes, det var sådan en god idé. Nå. Jo, så kan du gå ud og købe nogle flere julegaver til mig. Ej, Ravn. Jo, jeg har nærmest set, at du har kænge dig i. Ej, du må altså få nogle flere julegaver end nogle andre. Nu har vi jo givet hinanden julegaver. Jeg er virkelig glad for, at du har givet mig min pung. Ja. Ja. Tak skal du have, Ravn. Aha. Vil du have et lille kys? Ej, det vil jeg altså ikke.
Hvorfor ikke? Fordi du har sådan noget læggestiftko. Ah, kom nu, Ravn. Et lille julekys. Nej, æder. Kom nu, jeg skal nok lade være med at smitte for meget af på dig. Ej. Og kom nu, et lille et. Okay. Okay, jeg får nok ikke flere julekys end det her. Jeg håber, I får nogle julekys og nogle krammer hjemme ved jer. Fordi nu vil vi i hvert fald holde juleaften, og jeg håber, I får en rigtig god juleaften. Og jeg håber, I får en masse gaver. Ja, det ville også være dejligt. Og noget godt mad. Ja, sådan nogle regnorme og sådan noget. Ej, jeg håber, vi får noget andet end regnorme. Det håber jeg. Men det skal nok blive en rigtig dejlig jul. Ja, det tror jeg også. Det har været hyggeligt at være sammen med dig her i december måned. I lige noget, Karina. Så vil vi til hjem og holde jul. Og I må have det rigtig godt derude. God jul til jer. Hej hej. God jul!